Yes, er I klar? Her kommer så the full movie over min danske bukkejagt i min egen skov. Rigtig mange timers jagt, rigtig mange timers optagelse, kogt ned til én video. I kan godt glæde jer. Og hvis I kan lide det her revsæt, jeg går rundt med i videoen her, så er det bare lige at sige, bliv lige hængende, fordi det er jo et sæt, jeg har over fra Korsholm af, og der er penge at spare lige nu. Og altså, det er et mega fedt sæt. C-sæt 600 Ergo her, med en hårdkigger 2,5x55. Kan virkelig anbefales. Og tak til dagens sponsor, som Korsholm, den her store jagt, fiskeri og afterbutik, der ligger oppe i Skjern. I kan også finde på deres hjemmeside her. Og jeg vil også bare lige sige, alt det deerhunterbeklædning, jeg går i dagens video, det er et fedt brand. Det kan I også finde deroppe. Så, men lad os bringe tilbage tiden. Lad os gå tilbage til den 16. maj om morgenen, hvor det hele begyndte. Det var så min premiere morgen herhjemme i min egen lille skov. Super fin morgen. Ja, jeg fik ikke nedlagt noget, men det er jo ikke kun det, der handler om. Jeg havde en super morgen. Fuglene bare stunget. Helt vildt. Fantastisk vejr. Og jeg har jo haft en buk gående hele morgenen sammen med en ro.
I hvert fald 1,5 time har de bare gået rundt foran mig forskellige steder. Så super fin morgen, mand. Jeg håber, I selv har oplevet en masse derude i terrænet. Og måske har været heldige og nedlagt en buk. Her, hvor jeg bor nu, der har jeg hørt 5 skud her til morgen. 2 af dem, det var lige efter hinanden, så det var nok et opfølgende skud. Så der er nogen, der har haft heldet med sig. Så, men vi prøver igen i aften. Så vi ses der. Det er blevet aften, der er cirka 1,5 time til solnedgang, så jeg tænker, nu er det lige om i tårnet. Kravl op, og så håber på, at der kommer en god bog for i aften. Men chancen er jo ikke stor. Man ved aldrig, så lad os prøve. Ja, desværre ingen buk den her 16. maj om aftenen, men sæsonen er jo lang nu, og det ser I jo lige om lidt. Men som sagt, hvis I kan lide det her revsæt, jeg står med i hånden her, min CZ 600 Ergo her, med en hårdkigger 2,5x10. Virkelig lækker sæt her, altså. Hvis I kan lide det, så lige nu, kan I se lige her, så kan jeg så spare 10.000 på det her sæt her. Så ring til Korshavn, spørg mænd om det her naturlige tilbud på sættet her. Det vil ikke fortryde. Det er virkelig lækkert. Så med nok snak, lad os springe tilbage til bukkejagten. Så prøver vi igen. Jeg kigger lige op langs vejen først, fordi det er altså samtidig, de går herop. Umiddelbart ikke. Vi lister over i tårnet. Se noget. Vi har cirka 3 kvarter til solnedgang. Så jeg er lidt sent nu, men det er jo typisk den sidste time, der sker noget. Så lad os se, hvad der sker. Slut. Som I kan se, så fejler min udsigt bestemt ikke noget, men her til aften har jeg desværre ikke set, ja, noget som helst. Ingen råvild, ingen hare, ingen ræv, ingenting. Fuglekvideren, det er også lækkert. Fisken var oppe og ringe i søen, men det er også det. Vi prøver en anden gang. Så prøver vi igen. Det er den 4. juni om morgenen. Det har regnet hele natten. Og nu er regnet stoppet. Og det er ved at blive blå himmel, så nu må dyrene simpelthen komme ud. Det må de gøre. Godt bog her.
Der skete desværre ikke mere den her morgen her, men super morgen, altså. Og perfekt. Spidsbukken stod bare lige fremme, da jeg kom, og den stod bare inde på 40 meter. Men han skal altså lige have lov til at blive lidt ældre, så vi prøver en anden gang. Så prøver vi igen. Det er den 9. juli, og jeg har faktisk ikke været et sted i skoven nu her i over en måned. Udover lige i går aftes. Jeg var stadig i går aftes i skoven, og jeg så kun den lille spidsbuk, jeg har set tidligere. På lidt lang afstand, så jeg gad ikke lige filme den. Men lige som jeg skulle til at kravle ned ad stigen, der stod faktisk hele 2 rævehvalpe. Så selvom jeg ikke tror ret meget på råbukken i aften, fordi jeg har ikke set en god råbuk her i år, så tror jeg på, at der måske er chance for rævevalp. Og vi må regulere rævevalpe her fra 1. juli af, og det er som sagt den 9. juli i dag. Så målet lidt med turen nu her, det er faktisk se, om vi kan få reguleret en rævevalp. Og jeg må faktisk skyde til en time efter solnedgang. Så jeg tror, vi har gode chancer. Lad os prøve. Jeg kan godt høre dernede. Der var en ro. Der var en ro nede ad stigen. Hun løb rundt om hjørnet. Men der var en ro. Jeg er lidt sent ude her til aften. Der er lige under en time tilbage. Hun gik lige til højre, lige der. Der er vækket af opsigt. Nu kan jeg lige så godt komme på plads. Det var ikke super smart, det der. Jeg er lidt sent ud. Det var en ro. Og sådan en her lille spidsbuk, som har gået her hele tiden. Ja, de fortæller lige hele skoven, at jeg er på vej. Ja, der er ikke nok at ved det. Nu er det bare med at komme på plads. Se, her er stak de af. De er simpelthen gået ind på min sti. Nu er det bare med at komme på plads og så håbe på, at der kommer en rævevalp frem. Friske. Og så der. Helt frisk. Råvildt sæde. Helt frisk. Men altså, inden jeg overhovedet kom på plads, så så jeg 3 stykker råvildt. En ro, der gik rundt om hjørnet. Og så lige, hvor jeg skal til at gå ind i skoven, der kommer der den her lille buk og ro ud lige på min sti. Og ja, de ser mig selvfølgelig, og vi stikker af. Kæft. Jeg kan faktisk stadig høre dem langt ude i det fjerne. De er helt ude for enden af stykket. Ja. Nogle gange så synes jeg tit, der sker først noget til allersidst på aftenen. Men her til aften er tydeligvis, at det er en time før lugtid. Det var for sent at komme ud. Men nu er vi stille over på, hvad der kommer. En rævevalp frem, eller en god råbuk. Vi krydser fingre. I går aftes så sov jeg rævene helt nede i bunden her. Og det er også ekstra mørkt derinde, så de føler sig lidt mere sikre. Der er nogle solsår, der skiller helt vildt ud bag mig. Måske på revne. Så solen går ned. Nå, folk, selvom jeg troede på det, så gav det ingen chance, men vi prøver igen en anden gang. Nå, folkens, tusind tak, fordi I har fulgt mig gennem hele bukkejagten. Nu er det aller sidste aften. Vi har den 15. juli, og det er sidste aften, sidste chance.
Jeg har ikke set en buk i år, som jeg mente var gammel nok og specielt nok til at nedlægge. Jeg har set en mindre sekserne kun på vildkamera desværre. Og så har jeg set nogle gaffelbukke på vildkamera, og så har jeg set den her spidsbuk, som har gået her hele tiden. Og utrolig nok, så er det den eneste buk, jeg har set, når jeg har været på jagt. I har jo selv lige set det. Men det kan simpelthen ikke passe, at der gemmer sig noget bedre her. Men måske er vi så mega heldige, at vi finder ud af det her til aften. Nu går vi i hvert fald afsted. Og sidste gang i bukkejagten 2024. Lad os så komme afsted. Så mangler vi bare en god buk. Eller en rævhvalp. Vi krydser fingre. Sidste chance for en råbuk. Den her bukkejagt. Den er sæson. Kom så. Kom så. Jeg hørte lige en lyd. Knækket i gren. Herovre bagved. Ja. Det er bukken. Det er faktisk en god idé. Oh my god. Oh my god. Hvor blev han af? Jeg kunne have skudt. Nå, folkens. Det var bukkejagten 2024. Og her sidste aften, der kostede I mig en god seksender. Det er jeg ked af at sige. Jeg nåede lige nævne, før jeg lige hørte en gren knæk herovre bag den her store vold, jeg har herovre. Og ser jeg kort tid efter, så ser jeg, at helt hen for enden af volden, helt hen i mørket der står et dyr. Og så skynder man selvfølgelig lige at få kiggeren op og kan se, det er en buk. Og så tænker jeg, skal jeg lige have kamera på til armen lige vent. Så ser jeg, det er faktisk en god seksender. Altså virkelig en regulær, pæn seksender. Godt over ørehøjde. Virkelig en flot buk. Og så tænker jeg, jeg skal lige vise den til jer, inden jeg skyder. Så tager kameraet op og tænker, nej, det går ikke, fordi så misser jeg chancen. Og det gjorde jeg. Fordi da jeg skulle til at tage jeres kamera op, der stod han bare med bredsiden til. Men da så sætter jeg ned igen, jeg når ikke engang at zoome ind på ham, for jeg fortryder alligevel. Og når jeg så får riffel op, så går han ind i det tætte bevoksning her bag mig. Og så sidder jeg bare og tænker, okay, kommer han ud igen? Eller kommer han gående rundt bag mig? For jeg ved, at lige herovre, i birketræerne herovre, der går en veksel igennem. Og på et tidspunkt, så kunne jeg høre ham
lige bag mig. Men jeg ved, jeg har ingen chance for at skyde ind i mørket derinde. Det har jeg ingen chance for. Så jeg sidder bare og håber på, at han enten kommer ud her, eller kommer ud der igen. Og han valgte, i stedet for, er jeg ret sikker på, gå bagom mig, ja, men op langs vejen, og ind i min have, og forsvandt den vej. Så tæt på, at det lykkes med årets råbuk herhjemme i egen skov. På den aller sidste aften ser jeg en god seksender, som hverken jeg har set før, eller mit vildkamera har spottet gennem hele sæsonen. What? Men den buk, den bliver med god til næste år, mand. Er du sindssyg, mand? Hvis jeg når at få ham på vildkamera, inden den her video kommer op, så skal jeg nok lige smide et billede op af ham her. Men nu har han undgået min kamera hele tiden, så må han ikke også han fortsætter med at gøre det. Jeg afbryder lige her. I tror, det er løgn. Kun 3 dage efter bukkejagten, der står jeg inde i haven her, og ser lige pludselig, der trækker dyr ud af skoven, ud på græsmarken herude på kløvermarken. Og jeg synes bare, jeg kan fornemme, det er en buk. Så skynder man ind og henter kameraet, og så kravler jeg ned ad sporet her, helt hen til egetræet der, helt hen på omkring 30-40 meter. Og der står han. Der står bukken. Jeg har 3 dage forinden missede chancen til. Og sikke en flot råbuk, mand. Altså total regulær, symmetrisk seksender. Virkelig en flot buk. Og så går han bare lige der foran mig og bare griner af mig. Men mega fedt at se ham sådan rigtig ordentligt. Det gik jo lidt hurtigt den aften der. Men den buk der, jeg håber virkelig, han overlever efterårssæsonen og trafikken, og han så er klar til den 16. maj næste år. Så bliver han bare spændende. Men ja, 2024 bukkejagten, hjemme i egen skov. Ingen skud affyret. Der var en aften, jeg tror faktisk, det var den aften, hvor der var semifinal mellem Frankrig og Spanien. Der sad jeg også oppe. Og så har jeg 2 rævehvalpe, der lige retter rundt hen i sporet herinde, men jeg kan ikke nå at se ordentligt, og så er de væk. Og sidder ude næste aften også igen, men ser dem så ikke. Beklager, der ikke var noget action i den her video her. Men det her, det var en video fra hele bukkejagten herhjemmefra. Fra 16. maj om morgenen til 15. juli om aftenen. Og sidste aften, der er det lige ved at lykkes. Jeg håber stadigvæk, I hænger på. Og jeg lige synes, at han tjener en lille thumbs up. Og hvis I er rigtig flink med mig, så husk lige at trykke på abonner-knappen. Men tusind tak, fordi I kiggede med. Det her, det var lige ved at næsten. Kan I have det?